Du er bekendt med, at det er en tvangsfjernelse. Altså, du har på den ene side familien, som er meget ked af det. Hun er ME, så fattig dog! Og så har du også på den anden side, som skal udføre et stykke arbejde. Værsgo, det er den der Så her. jeg skal bare lige vide, om du kan takle det her professionelt. Tror du det? Ja, selvfølgelig. Det kan du godt. I think you're very special. That's what they say. Wheat harvester. Driving at night with the lights off. Boom. Was always different. After that. My mom was lucky. She got heaven. Why a superhero? Superheroes don't hurt. Jeg gider altså ikke høre på det der. Altså, det kan godt være, at du godt vil være i et åbent forhold, og det vil jeg jo også gerne, men det skal bare ikke være på den der måde. Ja, jeg har overhovedet ikke trukket dig ind til noget som helst, eller hvad man står og tør dit fucking lort af på mig. Tror jeg, du kan køre rundt med mig? Du kører et eller andet offerkort. Det handler ikke om mig, det her. Hvis du vidste, hvilken typen der kunne det her, så skulle du jo fandme ikke være gået ind til det. Jeg tror altså ikke, jeg kender nogen, der ikke prøver at forbedre dem selv eller deres livssituation. Nej, det er rigtigt nok. Altså, du ved godt, du altid kan ringe, ikke? Hvis det stiger dig til hovedet, eller... Nej. Jeg skal bare lige have styr på situationen derhjemme. Bare lige have taget en beslutning. Kød og fællesskab. Hvad? Jeg skal hjem nu. I want that cake! It's perfect. What is he whose grief bears such an emphasis? Hamlet! This is I, Hamlet the Dane. Og take thy soul! Take thy head from my throat! Get off! I will fight with him upon this theme until my eyelids will no longer work. Oh, my son, and what theme? I loved Ophelia 40,000 brothers could not with all their love make up my sum. What wilt thou do for her? Oh, he is mad, Laertes! For love of God, forbear him! Show me what they'll do! Would weep